lige om lidt åbne op for det, efter vi har fået René's oplæg. Værsgo. Mange tak. Først CEO. René. Der var Farnbøj startede, det var, at vi skulle løse et reelt problem. Vi skulle ikke opfinde teknologi for at have noget smart og nogle fede features. Rejsen var få noget til at fungere, det her minimumsprodukt. Få det ud at køre ved nogle kunder, så vi kan lære, hvordan det foregår. Have et tæt samarbejde med dem.